Hvad er det så, man giver den mindste julegave? Jo, man bygger sådan en lille komfur. Komfur, der er lavet som sådan en keramisk komfur med nogle LED'er i. Så når man tænder her, så kan man se de keramiske plader, de lyser op. Og man kan, den her, den kan I også justere lysstyrken op og ned her. Justere lysstyrken op og ned. Og man kan slukke igen, og den kan lyse hele tiden. Komfuret har også en lille skuffe hernede, hvis vi kan se den. Hvor man kan lægge noget bestik i. Hernede for neden er der en hylde, man kan lægge gryder og tallerkener på. Komfuret har sådan en ovn, og inde i ovnen, der man tænde her, så kommer der lys ind i ovnen. Prøv at åbne op her, kigge ind i ovnen, så vil man kunne se, der sidder en lampe derinde, som man kan tænde og slukke. Så lukker vi lige ovnen igen. Udover det, så har komfuret også et håndvask. Og når man åbner for håndvasken herover, så kommer der lys i håndvasken, som så står og fader lidt ud og ind. Så vi kan lige prøve igen.